I har højst sandsynligt lige set en video med Liva, hvor jeg går ind til hende, hvor hun sidder og knurrer og super nervøs og alle de her ting. Jeg var derinde og arbejdede med hende i 10 minutter, lynhurtigt. Derefter så, og det er kun 10 minutter, vi snakker om, derefter besluttede jeg mig egentlig for at tage hende med ud, gå en tur med hende sammen med Bettina, og sammen med to af vores hunde på nogenlunde samme alder. Hun er et år og 3 måneder hen her. Vi tog en dreng med på næsten et år, og en pige med på et år og 8 måneder. Så det er sådan, du ved, lidt i hver ende. Det er det, den her video handler om. Nu skal I se, hvad det er, det egentlig er. Hun trak jo som et ondt år, og der er altså kun arbejdet med hende i 10 minutter på det her tidspunkt. Hun trak som et ondt år, når hun så andre hunde skulle hen og bide og gøre, og du ved, alt det her. Nu vil jeg godt vise jer, hvad håndtering egentlig betyder. Hvordan er vi egentlig gør de her ting? Jeg har egentlig ikke arbejdet med hende særlig meget, jo andet end bare noget mentalt. Men det er et spørgsmål om, hvordan holder du linen? Hvad gør du? Hvordan er tilliden til hinanden og alle de her ting? Og hende og jeg havde jo ikke noget sammen. Og det skulle vi bare bygge lige så stille og roligt op. Så prøv at kigge på videoen. Jeg siger ikke noget på videoen. Det er bare 2 videoer, vi har klippet. Et, hvor vi går den ene vej, og et, hvor vi går den anden vej. Og så er de klippet sammen, og så kan I se, hvor det er, hun egentlig bare går sammen med mig. Og laver de her ting. Og hun får lov at socialisere, fordi det, der er gået galt, det er, at hun er ikke blevet socialiseret ordentligt. Det vil sige, hun ved jo faktisk ikke, hvad det vil sige. Hvordan skal jeg være social sammen med de andre over i klassen? Hvordan skal jeg gøre de her forskellige ting? Det prøver jeg at vise hende, hvordan hun kan gøre. Så prøv lige at følge videoen, og så se, hvad det er, at jeg egentlig bare gør. Jeg fortæller ikke noget i videoen, som sagt. Men prøv at se efter. Så god fornøjelse til jer andre. Ja. Hold da op. Hvad så, Magnifik? Skal du ned i det? Det er ikke ligesom det plejer at være. Nu vil han gerne over på den, nu vil han tilbage igen.
Ja.